Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det søndag, og jeg er rigtig godt humør i dag. Jeg glæder mig rigtig meget, for lige om lidt skal vi over til vores børnebørn. Og vores lille barnebarn Mason har desværre fået lidt problemer med ørerne. Så heldigvis er Thomas jo læge, så han skal over og lytte. Ikke lytte, han skal kigge ind i Masons ører i dag. Så det er lidt spændende, om vi får lov at optage det fra Mason. Jeg vil i hvert fald prøve at gøre et forsøg. Men vi skal ikke glemme hyggen. Jeg starter lige med at vende kalenderen. Og som sagt er det jo søndag i dag, og det er den 24. maj. Og jeg har jo et eller andet med hver gang vi når 24, så tænker jeg jo på juleaften. Og så vidt jeg kan regne ud, så er der kun 7 måneder til juleaften, og jeg glæder mig helt vildt. Det kan godt være, det lyder skørt. Jeg elsker bare julen og samværet i julen, og forhåbentlig får vi lidt sne i år. Det har vi jo ikke rigtig haft. Men først vil jeg selvfølgelig lige nyde sommeren. Jeg er også god til at være i nuet, og hver årstid har faktisk sin charme. Og jeg så det mest cute lige før ude i vores have, og jeg fik heldigvis optaget det til jer. Se lige med på det klip, der kommer lige her. Sidder et æren inde i vores fuglehus. Det håber jeg, I kan se. Er det ikke et æren? Jo, det er da et æren. Kan I så gå væk, Carla Mella? I skal ikke skræmme æren væk. Nej, der sidder lille æren inde i fuglehuset. Ej, hvor er det sødt. Det småregner lidt derude, kan I se. Og jeg ved ikke, om det tager noget brød, eller hvad det er, vi har. Men det er altså virkelig, virkelig, virkelig sødt. Jeg prøver lige at se, om jeg kan tage et billede. Nå, nu kan jeg se, at det sidder der og kigger ud. Ej, hvad er det altså bare cute, sådan et æren. Og når man der tænker sig at hoppe ud af det der lille fuglehus, vi har. Åh, nu gør det det. Ej, hvor er det cute. Hej, hej, siger det. Ja. Var det ikke bare sødt? Tænk, jeg opdagede et æren inde i vores fuglehus. Det har jeg altså aldrig opdaget før. Og jeg har aldrig set det før inde i vores fuglehus. Og jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig sødt. Der er et eller andet med æren. Altså, jeg tænker hele tiden på den der tegnefilm. Chip og Chap, eller hvad det hedder. Chip og Chap. Chip og Chap, tror jeg, det hedder. Og der er bare noget over æren. De er nuttede, og de er søde. Og så jeg nåede jo heldigvis at optage det til dig. Og jeg nåede også at tage et billede til min Instagram. Et rigtig godt billede. Så det var heldigt. Lige om lidt skal vi som sagt over til Nadja og se vores børnebørn. Og inden da skal jeg lige vende kameraet. Vi skal lige hilse på hundebasserne. Og I skal lige se de blomster, jeg plukkede i haven forleden. Der er noget iblandt de hvide blomster. Nu skal I bare se de blomster, jeg plukkede ud i haven forleden. Der er noget imellem. De her sprang ud, det var bare sådan nogle, de var ikke sprunget ud, da jeg plukkede dem. Der var bare sådan en knop på, der var klar til at springe ud, og tænk de lille af. Er det ikke bare fint, der sidder også en der. Så det var en af det, jeg lige vil vise jer. Desværre er de hvide ved at gå ud, så det er nok snart tid til at gå ud og klippe en ny buket ud i haven. Men nu skal vi altså også lige sige hej til hundebasserne. De er som sædvanligt i deres hoplahumør. Hej, skal I lige have et minut her på mit hyggehjørne, hva? Skal I lige have et minut her, hvor I siger hej, hva? Og denne her, den er faktisk ikke helt ny, men vi har gemt den væk et sted, og den har vi taget frem igen. Så nu har I en hver, ikke? Nu har I altså en bamse hver. Nu behøver I ikke slås om den samme bamse, vel? Nej, altså Mila er der jo mest gang i, kan I se. Ja, du er også ældst, ikke Carla? Du er mere stille og rolig. Nå, nu er vi ikke tid til at snakke mere med jer. Vi skal til Nadja. Ja, vi skal til vores børnebørn. Så jeg tror lige, jeg skal ind og hente Thomas ind på hans kontor. Så er vi på vej ned til vores børnebørn. Og det er jo super hyggeligt, at Nadja lige giver kaffen. Vi skal også have Malle og Fia med hjem. De har sovet Holly igen. De er verdensmester. Jeg overtalte os til at sove sammen. Og det er jo sådan, at Holly tør ikke rigtig sove ude uden sin mor. Så derfor er det tit hos Nadja, de sover. Holly er så sød, hun siger, mormor, måske når jeg bliver 9 år. Men så har vi jo så haft dem det meste af dagen, til det blev aften. Og så lige inden klokken 20 kørte vi dem hjem til Nadja. Så vi var alene, og så X-Factor, men
Jeg skrev så til Nadia, at det var Alma, der havde vundet. Alma Akker havde vundet X-Factor, og Malla 4 kunne nemlig ikke se X-Factor. De var jo ikke hjemme hos os, så de fik ikke set det i går. Så Nadia fortalte pigerne det, og de blev så glade, fordi de hæppede også på Alma i X-Factor. Så men nu glæder jeg mig også til at få Malla og 4 hjem igen i dag. Nu må de ikke sove ude, nu det bliver hverdag jo. Så derfor giver Nadia lige kaffen, og vi kan se på Mason, når vi tager Malla og 4 med hjem. Men jeg er så glad for vores tætte familiebånd, og vi alle sammen bor her i Jyllinge, altså mig og Nadia. Og Holly og Michelle bor her jo ikke fast, men hun er tit hos Nadia. Jeg håber far Simone flytter til Jyllinge. Og Stine, det kunne være så hyggeligt. Og selvfølgelig også Michelle. Og jeg skal også lige sige stor respekt til alle, der deltager i X-Factor. Jeg tager virkelig hatten af. Altså jeg var sådan set, vi hæppede på Alma, men var det en af de andre, der vandt, så var det også fint. Vi synes, de var værdige vinder alle tre. Og ja, de skal virkelig være stolte af deres mod, vil jeg sige. Herinde ser i Jyllingecenteret, hvor vi handler hver dag. Ej, ikke hver dag. 3 gange om ugen i hvert fald. Det er mest Thomas, der handler. Men det er herinde, det er et super hyggeligt center, og ja. Har I savnet mormor? Og mor, hvad Malle? Hej Mason, har du savnet mormor? Au, leger du med Sofia? Det gør de. Har han savnet mig? Skal vi lade videre? Nå, leger du med Sofia? Vil du vide, hvad vi leger med? Må se. Ej, har hun lavet en til? Den her gang har jeg bare, hun skal. Hvad er det sødt? Det er, hvad jeg har. Og du laver så mange. Ej, hvor flot. Hvor er der god? Må jeg prøve at se øjnene på den? Hvor fint. Åh, nu kommer Mason. Nå, tror du, han er klar til en skildpadde? Nej. Jeg har da også skildpadde. Tror du, han er klar til, at morfar kigger ind i hans øre? Skal vi lige vente til, han er vågnet lidt mere? Han ser lidt træt ud. Han sov for 2 timer siden, han er vågnet, så jeg tror, han er vågnet. Det er bare mere, jeg kan ikke så godt lide, når det skriger, men måske kan han kigge på noget mens. Et eller andet. Kan vi sige. Skal vi prøve at vise ham den, Thomas? Måske skal du bare lige lade ham kigge på den. Jeg har med slik og muffins. Ej, hvor lækkert. Ej, Nadia dog. Ej, hvor ser det godt ud. Ej, hvor er det lækkert. Hvad? Man må gerne tage. Ser det lækkert ud. Sofia, du siger ja, det er altså ikke dig, der bor skat. Det er jo Nadia, der bor her, ikke? Det ser så lækkert ud. Nå, nu skal morfar jo kigge på Masons ører. Det går, vi har en lægefamilie, mor Michelle. Ja. Det er, er det ikke dejligt at være læge, Thomas? At kunne hjælpe alle mulige mennesker? Det er da dejligt. Ja, det må det være. Det er en rigtig stolt, ikke? Jeg har også altid godt kunne tænke mig at blive læge. Men det er jo en lang uddannelse. Du er tandlæge, mor. Ja, tandplejer. Ja, det var også en god uddannelse, selvom jeg ikke bruger det lige nu. Ja. Hvad? Nej, skal mormor at smage? Hvad? Skal vi se på det her øre? Han har bare haft kastet sig ind i roserne her. Åh, det er det. Ja, han er ikke glad for det. Jeg har det kolde fingre. Nå, måske skal vi bare lige prøve at vise ham den først. Bare stille og roligt. Se, hvorfor har han? Nå, han jo lige har fået. Nå, han fætter den måske ind. Nå. Så er der overstået. Hvad siger du, læge? Ja, der er ikke så meget at se, hvad han har ørevoks ind i øret. Men det er også ligesom det er ude på. Han ja, det er ude på her. Ja. Øreflappen er, han krasser sig. Tror du, han skal have noget for det? Eller er vi selv til at købe noget for det? Okay. Morfar, vi giver dig kærlighed. Ja. Har han feber, Thomas? Jeg har lidt kolde fingre, så det er svært at sige. Ja. Han har altid videt, synes jeg ikke, han har været varm i dag. Nej. Han er mordårlig. Morfar, prøv at være sjov ved dig, skat. Kunne du lige flyve lidt med morfar? Skal vi flyve lidt? Nej, nej, det gider det. Er du mordårlig? Ja, det tror jeg, han er. Ikke så meget, at du er morfar. Og slet ikke, når du har den der pind til ørerne der. Den kan du godt pakke væk. Det er en jellybean. Ja. Hvorfor dufter der popcorn? Ja, der dufter popcorn, Nadia. Det dufter godt. Ja.
Hvad laver du, Nadia? Er det en slange, du hækler? Det er en slange, jeg har brugt lang tid på. Ej, jeg hækler altså også bare hver dag, Nadia. Gør du, ikke? Jo, jeg startede i går, ikke? Hold da op, hvad den sød. Ej. Prøv lige at se den her slange, Nadia har. Jeg er helt vild med den. Kunne du ikke tænke dig sådan en slange, Sofia? Det er også det, jeg ser til hende, hun siger nej. Og jeg har da ikke set den her. Nå, prøv at se, hvor kreativ Sofia er, Nadia. Den der, hun bruger hun laver, hun bliver ligesom dig. Ja. Hun sidder simpelthen bare og laver det her hver dag. Vil du skulle prøve at lære hende det, Nadia? Hvad tager du for sådan en slange der? Den her slange bruger rigtig, rigtig meget garn. Jeg skal også lige finde ud af, om den skal have en tunge, tror jeg. Ja, det synes jeg, den skal. Nu har den i øjne, og jeg bruger lang tid på, eller ikke lang tid på den, jeg startede i går, ikke? Men jeg har, det er noget, der tager lidt længere tid, og et lidt større projekt. Ja, det kan jeg godt forstå. Og jeg er først i gang med at lave hanen nu, det vil sige, at den stopper cirka her, så den er over en meter lang. Ej, den er så sød at lægge den på sengen. Ja, jeg tager 180 for den. Ej, det er også billigt, og når man tænker på, at du sidder og bruger så meget tid. 40 kroner i levering. Ja. Den koster 220 i alt, ikke? Ej, den er også fint. Men det er også en af de dyreste ting, jeg har. Jeg vil sige, at... Eller, ja, jeg synes i hvert fald, at... Det synes jeg er en fair pris. Jamen, det er det også. De får det også fra en berømthed, der sidder og hækler. Det er weekend i morgen. Nej, så du kan ikke så også holde endnu, før det bliver weekend igen. Det er mandag i morgen, og du skal lave lektie i morgen. Syd næsen lidt mere sammen og øjenbrynene, fordi ellers så var, der, så var den jo meget mere sådan... Ja. Så den var mere flad i stedet for puffet. Nå, så du har lavet den til med, så... Ja, jeg har syet den lidt ind, så den er mere flad, så man kan se, det er en bamse. Nå ja, ja. Fordi ellers så var den jo helt puffet ud. Nej. Og så har jeg også klippet halvdelen af det op, for her, så sad det jo bare sådan her. Nå ja. Så har jeg klippet af, så det er helt sådan... Altså... Og Mason, han elsker jo de her. Ja. Han kan gå og nuller med. Ej, hvad er den sød. Så jeg prøver at lave sådan en lille elefant nu, så kan du... Nå, hvad siger han til det? Han vil gerne have den i de første 20 sekunder, jeg giver ham. Men så smider han den også ret hurtigt igen. Han er mest glad for den anden nutteklud, jeg lavede til ham. Okay. Så. Ja, ja. Men så har du en ekstra. Den skal jo også til vask på et tidspunkt. Må du være, Michelle, da du er lille, ikke også? Du elsker din sutteklud. Du sad og ventede ude ved vaskemaskinen, mens den kørte rundt. Du vil bare have den sutteklud. Hvad? Ligner du din mor? Og dem, der er resten tilbage, de gør ikke meget. Står du og leger med popcorn, Mason? Nu er du da ikke sur mere, vel? Nu er du da ikke sur. Men tak, fordi I så med her på Sandes Hyggehjørne, og vi ses, når vi ses.